Goddag, mit navn er Mads, jeg kommer fra Social Success, og jeg skal i dag vise jer, hvordan du gør Social Success til administrator på den Facebook-side, vi nu engang skal administrator på. Og det første du gør, det er, at du går ind på Facebook. Og i den forbindelse er det selvfølgelig vigtigt, at du er inde på en profil, der rent faktisk er administrator på den Facebook-side, vi skal gøre os administrator på. Her så går du så op og søger efter den profil. Jeg bruger vores egen som eksempel her, så jeg skriver Social Success og går så ind på den profil. Når du så kommer herind, så vil dit view se sådan her ud, så frem du er administrator, så det skal helst være sådan her. Så går du så op i redigere side, og ned i administrere sideroller, eller manage page roles. Trykker på den. Så kommer du så ind på det her view, hvor du kan se de forskellige administratorer, hvor du også skal tilføje en administrator. Her går du så ned og skriver vores mail, info@socialsuccess.dk. Og i den forbindelse er det ret vigtigt, at du gør os til administrator og ikke bare redaktør. Så du trykker altså på administrator her under mailen. Og så er det klaret, så trykker du gem, og så skal du skrive din adgangskode en enkelt gang her, og trykker bekræft. Så har vi fået en invitation til at være administrator på jeres side, som vi så går ind og bekræfter, og herefter er det så sat rigtigt op. Det var det hele for i dag. Du er selvfølgelig velkommen til at skrive til info@socialsuccess, hvis du har nogle spørgsmål.